Gå ikke glip af Spidey og hans fantastiske venner på Disney Junior. Men lad os først se endnu et magisk øjeblik. I dag har Team Spidey modtaget et nødopkald fra en forladt ø. Hey! Men åh nej! Velkommen til Goblinøen! Det var alt sammen en del af Goblins onde plan om at lade dem strande der. Det er min ghostcopter! Mit fyrtårn skal nok holde øje med jer. Hvor er det strengt, at han tog mit ghostcopter? Jeg ved, hvad han har tænkt sig at bruge den til. Jeg har ingen anelse. Og hvad mente han med, at fyrtårnet vil holde øje med os? Jeg ved det ikke. Sådan! Jeg har dig, Spidey! Forbier! Ej, nu er jeg også dækket af goblinsnask! Føj! Det er som om kanonen ved præcis, hvor jeg er! Det ved goblinbomberne også! Pas på! Vi må søge i dækning! Der! Vi kan gemme os op på det gamle skib! Kom så! Der blev vi snasket til! Hvordan kunne fyrtårnet vide, hvor vi var? Kan I huske, at Gobby sagde, at fyrtårnet ville holde øje med os? Jeg tror, at det grønne lys oppe i toppen er et slags elektronisk øje. Det kan se os! Jeg ved præcis, hvordan. Imens I to distraherer øjet på fyrtårnet, sniger jeg mig op ad siden og spænder det til, så det ikke kan se os. Okay. Du kan regne med os. Forbier! Næsten fyrtårnet, prøv igen. Okay. Mens fyrtårnet har travlt med dem, sniger jeg mig lige op og... Det lykkedes! Øjet er dækket! Sådan! Stærkt! Spider. Nu skal vi bare væk fra den her ø, så vi kan få din ghostcopter tilbage fra Gobby. Det er ærgerligt, at vi ikke har en båd. Altså, måske har vi ikke en båd, men måske kan vi lave en. Vi kan helt sikkert lave noget af de fyrtårndele. Spidey, Ghosty, hjælper I med at få en ned? Som du sagde, nogle gange må man bare arbejde med det, man har. Jeg kunne ikke have sagt det bedre selv. Når man ikke kan komme ud af problemer, så må man bruge sin sunde fornuft. Det var sådan, Team Spidey slap væk fra øen og stoppede Goblin. Nogle gange må man bare bruge det, man har ved hånden. Godt gået, Team Spidey! Abonner for at se flere videoer. Og gå ikke glip af dine yndlingsserier på Disney Junior.